Jeg havde tænkt, at jeg egentlig gerne ville vise jer et kort trick. Det dropper vi godt. Kunne I mærke det? Energien var bare sådan, det gider vi ikke. Fuck det, vi laver noget andet. Jeg har taget nogle forskellige tricks med. Jeg har taget et rødt trick, et orange trick, et grønt og et blåt. De er alle sammen gode, men Ole, vi har ikke tid til at se dem alle sammen, så lad os gøre det sådan her. Vi eliminerer dem et ad gangen. Så Ole, hvilket trick skal vi ikke se i dag? Vi skal ikke se det røde. Er du sikker? Fuck, det er ellers godt. Det er svæve nøgen-tricket. Ja, beklager, Tina. Ja. Det er et hit til konfirmationer, kan jeg fortælle jer. Det er for sjovt, jeg må ikke trylle for børn mere. Og det må jeg ikke. Ole, orange, grøn eller blå, hvilket trick skal vi ikke se i dag? Blå. Vi skal ikke se det blå? Nej. Er du sikker? Det er ellers også godt. Det er oversaget dværgtricket. Han stod klar derude ellers. Jeg sender ham hjem. Heldigvis så får han kun en halv dagsløn. Ja, det må man godt klappe af, det er fint. Tak. Det, der er imponerende ved det trick, det kan jeg tease lidt for, det er, at jeg saver ham over på langs, og så... Ja, det får jeg klap, okay. Ole, orange, grøn, hvilket trick skal vi ikke se i dag? Grøn. Er du sikker? Ja. Hvis I er utilfredse med showet, så er det Ole, I går ned tilbage efter. Vi skal ikke se det grønne? Fuck, det er også godt. Det er det brændende hamstertræk. Det er fucking sindssygt. Man dypper et hamster i benzin. Så kaster man det igennem en ring af ild. Vi finder så ikke ud af i dag, hvordan det ender. Det er lidt ærgerligt. Vi skal se det orange trick. Det bliver korttrækket, Ole. Det bliver korttrækket.